Hallo så alle sammen og velkommen til den her video. I dag, der spiller vi simpelthen inde på selveste, ja, GPP. Så lad os komme ud og se om vi kan nakke ham her. Jeg kan komme ud og nakke nogen. Så måske også lige kan komme op igen. Det er vi så ikke. Det var rigtig fedt. Ej, fuck, jeg skal... Ej. Pis. Skal vi tage kit? Yes, kom op og se om vi kan få nakket hinanden. Okay, det skal bare lige siges for det første, jeg er ikke god til det her. Okay, måske skal jeg lige have ændret lige på nogle knapper her, fordi så kan jeg måske tro mig meget bedre. Men hvad hedder det? Det skal siges, at jeg er lidt nybegynder herinde på Kit PvP, eller nej, Kit PvP, det er min egen server. Og jeg håber ikke, I kan høre det, at jeg har fået en ny tastatur. Det håber jeg virkelig. Det kan I nok høre. I må lige skrive, om I kan høre det, fordi så skal jeg da nok have ændret på det. Lad os lige se, om vi ikke kan gå skilt. Nå ja, vi kommer videre fra, at jeg lige skulle ændre mine knapper her. Her skal lige ændre knap 5. Hvad fanden skal det være? Det kan være den. Så det kommer. Du er bedre at tab. Ved du hvad, jeg tror lige, jeg ændrer mine knapper her. Her, så siger vi, at det der, det bliver tab. Og så det er tab. Det er sådan der. Så det er tab nu. Og lækkert, har vi råd. Jeg har ikke råd. Det er lidt noget lort. Men lad os se, om vi ikke kan gå ned og flikke. What? Hvordan var det, hvad der skulle efter mig? Nogle iron guards. Er I klar? Er I klar, gutter? Er I klar, gutter? Okay, så er det nu. Nej. Okay, jeg tror lige, der er lidt for mange på der. Så lad os se, om vi kan flikke nogle. Hvor skal vi flikke? Nej, ved du hvad, vi går ind på GPP. Altså skal I se det fedeste herinde på Kit PvP. Og det fedeste herinde på Kit PvP, det er jo faktisk, der er den her server, og den er virkelig fed. Så der vil være nogle afsnit herindefra. Skal optage senere i dag. Okay, så er der simpelthen en test.
Okay, der står ikke noget til. Jeg tror lige, jeg smider nogle lækre nogle kits bare ind i. Jeg ved ikke hvorfor, men trods alt bare at serveren skulle, eller det gider ikke at virke mere. Så vi kan bare spamme kits i spil her. Men lige kunne kan man godt tage det. Okay, ja, men det skal vi bare smide i gang, indtil den her er fuld. Ellers så dropper vi det bare. Så skal vi lige tage kit. Helt sikkert her. Så. Jeg ved også godt lige, der kan være noget mere mad. Vi kan flippe ind. Der kan ikke være flere end det her. Alright, så. Vi får sgu det der kæk. Hvad er det? Dræb mig lige. Dræb mig. Dræb mig. Så. Det går ikke så godt. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan flikke en til, og så er det for den her video. Selvom jeg... Ej, nej. Ej. Jeg håber, I nydt den her video, og I må rigtig gerne like, og subscribe, og alt det der man gør. I må også godt dislike, men så skriv lige noget i kommentaren, hvorfor I dislikede. Så vi ses, gutter. Hej.